velkommen til den her video. I dag spiller jeg sammen med min ven John. Og i dag spiller vi et lille tromme. Og vi har spillet det her spil, men åbenbart bliver vores videos. Hvad? Jamen jeg savede den, og så slettede den så bare sig selv. Så sidst. Ja, altså jeg fik 4 minutter af den, men alt andet blev slettet. Ejo! Vores newspaper! Jeg har ikke waterlogget dem. Jeg sætter dem lige på for dig. Så kravlede den lille bitte numse. Så kravlede. Hvor vil du af? Der er et hus. Oh my god. Ja, jeg elsker de hus. De er så overpowered. Og der er også nogle heste. Fusion. Okay. Der er kun en stol. Der er fuel. Kul. Det er faktisk meget godt så. Ja. Det er faktisk godt så. Nu har vi fået masser af fuel. Og nogle irriterende stole. Jamen jeg fik også en bævje. Eller hvad den hedder. Men jeg fik sådan en trap eller hvad den hedder. Hvad var det? Kul. Men jeg har også kul. Jeg kan ikke komme. Nej, hvad har jeg læst? Wait, what? Jeg tror jeg har gjort. Okay, jeg ved hvor den her sol skal være. Den er stor. Guys. Jeg elsker de der buff ting. Ja, jeg skal bare lige have den ned. Hvordan kommer jeg derind? Sådan der. Men der er også et blåt hus lige lidt. Det var bare. Det får så meget røg i det. Ja, jeg har fået. Så kravlede den lille bitte numse. Nej, jeg kan ikke stå hesten. Hvad er det? Hvorfor kan jeg ikke få fat i den? Jeg kravlede den lille bitte numse. Det kan ikke blive. Kom. Jeg fik den! Kom her! Kom her, hest. Ja, du skal være nede i jorden. Lige her. Og der er noget fuel. Hvad i? Så kan jeg ikke putte den derind. Okay, der er et hus til venstre. Sådan der. Nej, nu er det ved. Stop.
Oh, what the fuck? Hvad var det? Der var nogen, der slog mig. Ej, ikke så nej. Prøv at se, der er et hus der. What the heck? Det ved jeg ikke. Det... Ej, men der er et hus derovre. Vi siger bare, vi vil være slå. What? What? Hvad dumt? Ej. Weapon. Skal jeg prøve at ud af vinduet og se hvad det er? Jeg fik et andet. Oh shit. Ja, ups. Det er så dumt, vi dræber. Jeg så det. Når jeg så det, det faldt ned. Det var zombier. Vi fik godt nok mange zombier. Ej. What the heck? Hallo. Ja. Det ved jeg ikke. Nå, vi fik også en 20. Hvad? Og ikke begynde at køre endnu. Ej, fuck den hest. Fra alle os til alle jer. Ej, dum hest. Hvad er det her? Oh, nej, nej. Oh. Der er 2 sorte heste her. What the heck? Ja. Hey, der er også noget på taget. Der er sådan en zombie på taget. Oh my god, hvordan var det, jeg hoppede op? Nå, okay. Ja, jeg faldt ned. Jeg ved, hvad jeg skal gøre med det her. Yes! Så kan jeg komme herop, og du kører toget. Der er faktisk også et blå hus, hvis du kører lidt frem. Øj, jeg kan ikke se noget nu. Stop!
Det var vist det. Vi har fået 3 statuer. Det er så realistisk, at det her spil heller ikke. Har du husket at låse alt? Okay. Jamen, jeg kan ikke se. Hvad? Jeg synes, vi skal fart, men vi har masser af fyr. Der er et hus! No! Jeg faldt. Jeg faldt af. Hey, du kører! Ja, jeg faldt af åbenbart af en eller anden bug. Oj. Og så dræber vi den bare op til os. Hvor er det? Gør det? Jeg er så scared. Jeg er så scared. Men jeg tabte en zombie. Jeg tabte en zombie. En time og 32. What? Jeg har fundet ud af noget. Jamen, jeg har lige fundet ud af noget sejt. Jeg slår på et eller andet. Jeg slår på et eller andet. Jeg dræber nu uden at flyve rundt. Det er jeg elsker. Det er nok. Oh my god, jeg bliver lige ramt af den. Øj. Jeg sidder i. Har vi egentlig lootet hele huset? Shit, der er et eller andet der! Det var mig. Oh my god. Dæmon. Ups. Jeg kommer til at gøre vores video 100 gange værre. John, kommer noget i det her hus. Døde du? Jeg har fundet band-aid. Ja, det er ligesom at være på en date. Jeg var ved at spame det. Du er god. Du er godt nok god. Wow. Shit, du er god. Ja.
Men du alligevel. Vent. Jeg skal lige. Band-aid. Ja. Oh. Altså, der er et. Det kan nok bare band-aid. Mit øje klør. Explain yourself. What is your name? My name is... Yeah. Oh my god. I would. Hej man. 70. Og der er så... Vælg. Først skal vi lige tage de der 2 huse først, og så bagefter landsby. Ja, og så bagefter tager vi det blå hus, og så det hvide hus, og så byen. Kan lige den nye update? No, what the heck? Min skærm glitchede. Jeg mener ny upgrade til toget. Nu kan vi ikke se noget, når vi kører. Men hvad? Jamen, jeg kan med det blå hus her. Og jeg tror ikke, der er flere zombier. No way. Hvad er det der? Det blå hus var meget godt. Der er nogen, der jager dig. Jeg troede faktisk ikke kunne få. Vi har mange ting. Du skal derind. Du skal derind. Har brug for hjælp? Ja, jeg skal bare lige. Jamen, jeg er i gang med at tømme min taske. Oh my god, jeg kan ikke komme op! Nej, jeg kan ikke se noget! Nå, okay, jeg er død. Jeg er 100% død. Fordi jeg kan ikke se noget. Jamen, jeg kan ikke se noget. Men man kan ikke se noget inde i huset. Selv. Er du på? Jeg kan ikke se, altså jeg kan ikke se om jeg kører eller ej. Nå, okay. Det er fordi jeg har puttet alt muligt rundt om alle vinduerne. Har set rundt omkring. Prøv at se hvad jeg også har fundet her. Jeg har fundet en økse. Jeg ramte et andet. Jeg rammer noget. Der er sådan noget her. Okay. Ej, så står vi bare og venter her i dag. Hvordan kom... vi kan næsten ikke komme ud.
Et kompas? Hvad? Jeg skal lige stille det her kompas. Nå, jeg har helt glemt. Vi har et kamera. Perfekt. Hvordan ved du overhovedet det? Haha. Altså prøver vi bare dem begge og se hvad for en der er den rigtige. Og jeg er 14, 23, 1. Og jeg tager lige koderne. Jeg er ikke mere. Fører I stadigvæk efter mig? Oh my! Det der hop skulle jeg aldrig have lavet. Nej, please nej! Åh. Ej, jeg kan lige herop. Sådan der. Oj, der! Oh my god. Oh no. Ah. Ja. What the heck er det? Okay. Er du klar? Hvorfor har vi kun 2? Ja, vi har kun 2 af de her newspaper. Klar til. 1 kilometer. Oj, der er næs. Yes. Ja. Hjælp. Der er hus. Her nu spil. Jeg savner dig. Ja, det ved jeg. Oh my god. Du er bare lige til. Hallo? Til en skov klar. Ej, man. Ja, det er en normal musik generelt. Der er ild. Nej. Og 3. Ja. Jeg har taget egentlig. Jeg har kæmpe have taget. Hvad 2? Ja. Jeg glemmer til. Og nu tjekker jeg hvad jeg taget. Okay, jeg har taget. Sådan her. Så tager. Sådan her. Så tager hvad? Nej. No. Ups.
Ah. Væk med strøm. Ja. Og vi er nødt til at tage en af de her newspaper. Har vi låst den her? Ja. Vent, der er nogen derovre. Det kan være, at vi kan dræbe dem. Hvad er det for en? Nej, kom næsten! Oh no. Nej! Oh my god. Ja. Party. Vent, skal vi stoppe? Okay. Hej. Sådan det, nu stopper jeg.